Velkommen til den her video. I dag der spiller vi et Roblox-spil, som jeg ikke har prøvet at spille før. Det handler om, at jeg tror det handler om, at vi møder sådan en uhyggelig bleg mand, som der er på skærmen lige nu. Og vi må ikke håbe, det bliver alt for uhyggeligt, men det er i hvert fald uhyggeligt, ja. Men lad os komme i gang. Okay, easy eller hard. Jeg har ikke spillet det her spil før, så det er altså derfor, at jeg ikke har adgang til hard, så vi trykker på easy. Ja, det lyder i hvert fald ikke så særlig rart, nej. Hvordan kommer man ind? Okay, godt. Okay, nu er vi buret inde. Okay, det er ikke for godt det her. Skal vi samle osten op måske? Nej. Okay, der skal vi i hvert fald ikke falde ned. Hvornår kommer den næste brik, som jeg kan hoppe over på? Eller brikker, eller hvad man kan kalde det. Altså, hvad skal vi gøre? Okay, så de bliver placeret automatisk, når jeg bare går ud i ingenting. Okay, det var da smart lavet. Godt, sådan her. Og det her, det er ret nemt. Sådan her og sådan her. Yes. Hov, der er nogle penge derovre. Sådan der. Åh nej. Det er ikke for godt, nej. Ej, hvor er han bare uhyggelig. Sådan her. Okay, så lige så snart, at vi kravlede op på stigen, så forsvandt han bare. Altså, lige så snart vi kravlede op på stigen, så forsvandt han bare. Ej, det var da mærkeligt. Godt, vi skal smadre det her. Så. Det her, det ser ret nemt ud. Sådan her, og sådan her. Og bum, sådan der. 3, 2, 1 og hop. Og så skal vi bare herover. Sådan. Emil Damgaard, den seje, har klaret den. Okay, så er der sådan en elevator her, eller hvad man kalder det. Jeg kan nok ikke kalde det en elevator, men whatever. Jeg ved ikke lige, om jeg forstår, hvorfor der står 50 mønter. Altså jeg forstår ikke lige, hvorfor der står 50 mønter nederst i venstre hjørne, fordi at altså vi havde vi kun, altså vi fandt der kun nogle mønter en gang, eller hvad? Jeg aner det ikke. Altså jeg kan kun huske, at vi har fundet mønter en gang, men okay. Måske er det fordi man starter med 50. Eller nej, vi fandt jo, jeg tror også vi, altså hvis vi fandt nogen, ikke? Okay, jeg tror godt, jeg ved hvorfor. Det er fordi første gang vi fandt mønterne, ikke? Så tror jeg, det er fordi, at de mønter vi tog, de måske svarede til 50 kroner. Altså de mønter svarede nok til 50 kroner. Det er 100% derfor. Men whatever. Så kommer vi ind. Der er en gammel radio på et bord med et stearinlys. Det kan vi nok ikke bruge til noget. Og sådan her. Og så skal vi hoppe herhen og herhen. Og så skal vi hoppe herhen. Sådan her. Vi klarede den. Nu spørger jeg lige om noget. Hvorfor står der exit 3 gange? Altså, der burde det kun stå exit 1 gang. Og så over døren.
Altså, det er da mærkeligt. Okay, vi kan ikke komme ud. Okay, der er et maleri der. Af ham, den grimme. Han er mega grim. Og så skal vi derover og hop. Sådan her og hop. Okay, den klarede vi ikke. Men man kan så heller ikke dø af det. Og hop. Og hop. Og hop. Okay. Det er måske også noget lidt dumt noget at bruge tid på. Der ligger noget der. Okay, der lå ikke noget. Eller der måske. Okay, vi kan ikke samle det op. Godt. Sådan her. Så skal vi herind. Okay, vi døde. Det er også en mærkelig måde at lave det på. Altså, da jeg gik ind, da jeg åbnede døren, der nåede jeg jo ikke lige at se som det første, at der var parkour, og så faldt jeg ned og døde. Altså, 100% alle kommer til at dø til at starte med, fordi man kan jo ikke se, at der er parkour som det første, når man kommer ind, eller jeg ved ikke, om det bare var mig. Det kunne jeg i hvert fald ikke. Sådan her, og pis. Og sådan her. Okay, så de plader, eller hvad man kalder dem, altså dem, der falder ned, når jeg træder på dem, de kommer ikke tilbage igen. Jamen, så er det da egentlig nemt nok. Sådan her. Okay, det virker lidt svært. Okay, nu kom de der plader tilbage igen. Okay, det er fordi, at da jeg døde herover, så spawnede jeg herover af en eller anden mærkelig grund. Jeg tror, der er en fejl, der gør, at når jeg dør der, så spawner jeg herover. Og det var altså derfor, det lignede, at de der plader, de ikke var kommet tilbage. Men det er bare fordi, der ikke var nogen herover eller whatever. Jeg tror godt, I ved, hvad jeg mener. Altså, det er da svært, det der. Men altså, vi kan jo bare dø her, og så spawner vi derovre. Eller det er måske, fordi vi går forkert. Vent, vi går sgu da forkert. Derovre var det der, vi startede. Ej, hvad er dog også for en klovn, altså. Okay, jeg troede lige, jeg kunne hoppe til den næste. Godt. Pis. Og sådan her. Og... Ej, nu hoppede jeg sgu dernede med vilje. Godt. Okay. Pis. Men nu tror jeg godt, jeg kan huske hvilken en, som var den, man skulle træde på. Eller okay, ændre det sig måske, eller var det fordi, jeg træde... Okay, man skal herover og så herover og herover. Og herover. Ej, pis. Altså, det kunne være cool, hvis det var de samme hver gang, som faldt ned, når man træder på dem, men det er det så ikke. Godt. Og sådan her, og sådan her. Hvad sker der? Hvad skete der? Han spawnede jo bare midt i det hele. Altså, hvis man ikke ved, hvornår han spawner, altså så er det sgu da umuligt. Okay, jeg ved ikke lige, om jeg forstår den her udfordring, men lad mig lige prøve igen. Godt, jeg skal herover. Okay, jeg tror, jeg har fundet ud af den. Når der er rødt, så må jeg ikke gå, men når der er grønt, så må jeg godt gå. Det er nok det. Godt. Jamen, jeg stopper jo med at gå, når der bliver rødt. Eller også er det bare, fordi jeg skal være super hurtig, men altså, det er jo umuligt. Okay, så jeg skal stoppe på forhånd, inden det bliver rødt, tænker jeg. Nu stopper jeg på forhånd. Det er nok det, jeg skal. Nu stopper jeg lige på forhånd.
Så nu kan vi gå igen. Så nu blev det rødt igen. Okay, vi skal nok ikke derover. Jeg tror, vi skal op på skraldespanden. Okay, nu forsvandt den. Godt, herover. Godt. Og sådan her. Og så skal vi herind. Pis. Men hvor gik jeg da ikke bare direkte over brættet? Altså det var fordi jeg troede, at det var sådan et, hvor det knækkede, hvis man gik over det. Men det ville det nok ikke være, fordi hvis man skulle hoppe over det, og man ikke bare kunne nøjes med at gå over det, altså så ville det nok være lidt svært. Okay, jeg tror den næste udfordring, som jeg lige så, det handler om, at vi ikke skal vælge den forkerte kiste. Okay, godt. Der ligger mønter derovre. Altså jeg forstår ikke rigtigt, hvorfor vi spawner herinde, når vi dør herinde. Altså så burde vi jo bare spawne her og starte forfra. Det giver da ingen mening. Tag lige mønterne. Så har vi 125 mønter. Okay. Godt. Så spawner vi her igen. Godt. Hvilken en skal vi tage? Altså. Jeg tror, der er en, jeg ikke har prøvet at tage. Eller også har jeg prøvet. Den her tror jeg ikke, jeg har prøvet at tage. Okay, den døde jeg ikke af. Nu skal vi så ind. Jamen, så skal vi ind. Kunne vi egentlig ikke bare gå ind uden at prøve at åbne nogle af kisterne, eller hvad? Jeg ved det ikke. Vent, her har vi da været. Ej, nu er jeg lidt forvirret. Det er måske fordi, vi så kan åbne den her nu. Lige præcis. Godt. Sådan. Så skal vi have nøglen her. Okay, den koster 250 mønter. Jeg har kun 125. Hvorfor siger jeg egentlig mønter? Hvorfor siger jeg ikke coins? Altså. Jamen, jeg siger coins nu. Jeg har 125 coins. Så. Nu starter elevatoren, eller hvad det hedder. Eller hvad? Ja, det skal vi. Og så tager vi lige mønterne. Godt. Sådan her, og så op ad stigen. Og herinde. Ej, pis. Godt. Vi skal herover. Godt. Og herover. Og herover. Forbi det her. Forbi det her. Forbi det. Og herind. Godt. Herind. Herop. Jeg tror, vi skal kæmpe mod bossen her. Eller okay, vi skal måske bare flygte frem. Okay, så han forsvinder, og så spawner han et nyt sted. Ej, han er lige i hælene på mig. Han er lige i hælene på mig. Sådan. Godt. Og så kommer der lige en kæmpe statue af mig. Eller, man kan nok ikke kalde det en statue, men sådan en stor figur af mig, der danser. Det er da mega cool. Jeg tror godt lige, jeg vil lave en cool slutning. Og det er, hvis vi, lad os sige, godt vi står lige her, ikke? Okay, jeg tænkte, at vi kunne zoome sådan helt ud. Sådan som man kunne se den store figur af mig, og så mig, den normale. Altså, I ved nok godt, hvad jeg mener. Jo, sådan her, så kan vi det godt. Så kan vi det godt. Sådan her.
Godt, okay. Sådan her. Okay, så skal vi måske lige gøre sådan her. Godt. Er det her en cool måde at slutte på? Er det en cool måde at slutte på? Det synes jeg i hvert fald. Men det bliver det for den her video. Håber I nød den. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.